Vi er Robin Samse. Oh my god. Hvordan introducerer vi os selv? Gerne noget, der er sjovt, men også noget, som der kunne være lidt teknisk imponerende. Det kunne være rigtigt. Eller kreativt. Bare noget, som man ikke glemmer. Vi glæder os til at se jer den 30. september i